Og så får vi lidt mere med på egen film. Husk at like alle mine film ude på YouTube. Helt op på 11.000 like, og jeg vil blive rigtig glad, hvis I gør det lige med det samme, når I får tid til det. Og jeg mener lige med det samme, når I får tid til det. Og det er bare så I ved det, så nu ved I det. Og jeg vil også blive glad, hvis I gør det juleaften. Også hvis I gør det nytårsaften. Så vil jeg blive meget, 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 meget glad. Så nu ved I det. Vi får min rigtig meget med på egen film. Ja. Sådan der.